'Cause all around the world, people want to be loved. Yeah, 'cause all around the world, they're no different than. CO2-udslip er et meget stort problem for verden. Jo mere CO2 vi udleder, jo mindre varme bliver sendt ud i rummet igen af drivhusgasserne. I stedet bliver jorden til en kæmpe ørken. Se oset stige op på motorcyklen. Det er en af de ting, som udleder virkelig meget CO2. Tror I køreren er miljøbevidst? Vil du selv kalde dig miljøbevidst? Nej, jeg tænker ikke særlig meget på miljøet. Vil det så ikke være en god idé at begynde at tænke på miljøet? Jo, det ville nok være en god idé. Solen er vores kilde til energi. Atmosfæren beskytter alt liv på jorden. Atmosfæren er et tyndt lag af en hel masse luftarter. Drivhusgasserne optager varmen fra solen og sender den ud mod jorden. Det meste af varmen bliver ved jorden, som vist på tegningen, og en smule ryger tilbage i rummet. Det kaldes drivhuseffekten, og det gør, at vi har et behageligt klima. Så hvis vi ikke havde drivhusgasserne, ville atmosfæren ikke holde på varmen, og jorden ville blive til en stor snebold. Hvis klimaet ikke bliver bedre, vil isen smelte helt, og det vil ende med at oversvømme rigtig mange lande. Hvis isen smelter steder som for eksempel Grønland, vil der dø en masse dyr. Både isbjørne, pingviner, sæler osv. Det I snart skal se er et eksempel på, hvad der kan ske, hvis atmosfæren bliver for tyk.